Vi har brug for jeres hjælp. Vi har læst rapporterne. Vi har modtaget utallige anonyme videoklip, og vi har selv været ude at besøge landbrug. Dyremishandling er standardpraksis i dansk landbrug. Vi har set det. I har set det. Politikerne, de tager det ikke seriøst. De tager ikke os seriøst. Derfor iværksætter vi nu Occupy Christiansborg. Jeg kunne simpelthen ikke fatte det, da jeg så det første gang. Det var alle steder, vi gik ind. Det var alle videoer, vi modtog. Det var i alle virksomheder. Overalt i Danmark. Dyremishandling er standardpraksis i dansk landbrug. Det er lige meget, hvor vi går ind. Det er lige meget, hvad for en slagteri. Det er lige meget, hvad for en bundegård. Der er der systematisk dyremishandling. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvad der så gør. Men det stopper nu. Det stopper. Det stopper. Og det stopper. Jeg har set masser af aktivister, der siger, at de er magtesløse, når de ser, at dyr bliver mishandlet i Danmark. De tror ikke, de kan gøre noget, men der er masser, vi kan gøre. Vi bor i et demokrati, og vi kan påvirke vores politikere. Gadeaktivismen, den kører fint i hele Danmark, og det er på tide, vi påvirker politikerne også. På tirsdag, der åbner Christiansborg, der åbner Folketinget, der vil vi være til stede derinde. Men vi vil ikke kun være til stede i den virkelige verden. Vi vil også occupy Christiansborg på Facebook, og det er det, vi har brug for jeres hjælp til. Vi har lavet en hjemmeside med links til alle Christiansborg-politikers Facebook-sider og alle landbrugsordførers Facebook-sider. Der har vi brug for, at I hjælper os med at gå ind og skrive og gøre dem opmærksom på det her problem, så det kommer på dagsordenen i det nye folketingsår. Det her, det er hårdt arbejde. Det kræver, at du tager dig tid til at sætte dig på din computer og skrive på de her Facebook-sider. Den her form for aktivisme, den er skræmmende, og den er fuld af sårbarhed. Men den er nødvendig, hvis det her problem, det skal løses nu.